Velkommen til Geografernes Klub, er I medlemmer? Nej, men vi leder efter et af jeres medlemmer. Som hedder? Vi kender faktisk ikke navnet, men vi ved, at han tog på en ekspedition, som I betalte til det mørkeste Peru. Det mørkeste Peru? Vi har aldrig været i Peru. Hvad? Men det må jeg være. Jeg kan se, at du har meget travlt. Måske kan vi selv kigge efter. Der er over 2 millioner breve, dagbøger og kunstskatte op i vores arkiv, ordnet og sorteret. Men det er snart slut, hvis vi lader fremmede mænd og deres bjørne rode rundt. Ej, prøv at høre. Jeg må bede dem om at gå nu. Kom så, Paddington. Paddington?